Hej, jeg hedder Andreas Bøge, og den 24. maj der skal jeg være sammen med jer i Grindsted. Jeg har lovet at lave en lille video om mig selv, så I lige kan se, hvem jeg er. Jeg kan ikke lide kaffe, så det behøver I ikke at lave til mig. Et glas vand er fint. I kan bare lave kaffen til jer selv. Lige nu der sidder jeg i Aarhus, hvor jeg også bor sammen med min kone Linda og min lille dreng Jakob. Jeg læser teologi, har læst min bachelor på Minas-fakultetet her i Aarhus og er i gang med min kandidat på universitetet. Jeg kan rigtig godt lide at læse i den her. Det kan jeg rigtig godt lide. Og hvis jeg skal spille noget, så er det helst det her. Og hvis der er noget, der skal foregå udenfor, så er det helst med sådan en her. Og gerne en af læder, så man rigtig kan tyre til den. Yes, det var vist nok om mig. I kan snakke lidt mere med mig, når jeg kommer den 24. Jeg glæder mig rigtig meget til at være sammen med jer. Så skynd jer at få tilmeldt jer herinde på Facebook-gruppen. Det har jeg ikke fået gjort. Sådan. Hej.